Hello? Hallo, hvem er det? Laver I sjov, eller? Hej min bu. Jeg bare sige, at der 5 minutter. Og det bliver bare så vildt. Jeg glæder mig så meget. Så ses vi om lidt. Hej! Ej, har du hørt, at Mikkel kommer til festen? Ej, er det rigtigt? Ja. Ej, han er bare så fucking lidt. Jeg skal lige holde i min smøg. Jeg skal sgu lige pisse. Hvor skal du hen? Jeg kan bare lige herovre pisse. Så. Mille, hvor er min? Mille? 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 Hold op! Hvem det er sjovt? Jeg kommer frem! Er det dig? Hallo Mille, hvor er du? Hallo, hvem er det her? Svar mig nu for helvede, hvem er du? Mille, hvor fanden i helvede er du hen? Det her var et event prank. Hjem. Jeg fik en ven. Er det ikke dig, Sejgaard, der følger efter mig? Jeg har ventet dig. Let me tell you about Jesus. For Jesus. Og for himlen. Han blev skudt. Det var traumatisk. Jeg vil gerne have dig til at se